Okay. Vi starter med, at personen, der sidder overfor, tager et kort. Hvad som helst. Kig godt og grundigt på det. Okay. Så ligger du kortet her. Og lægger bunken ovenpå. Så hans kort ligger her. Godt. Så halverer vi bunken. Sådan her. Halverer den. Og lægger den bag. Så da hans kort ikke ligger her. Og heller ikke ligger her. Og nu vil hans kort være rødt. Nu vil jeg se. Og hans kort vil så være der. Så den her bunke af, og lægger den til siden. Den skal jeg først bruge lidt. Så med hans kort, det er altså det her. Det her kort. Ja, det er det. Og det ligger så ned i bunken igen. Godt. Hans kort tager vi og lægger ud til siden. Det skal vi først bruge lidt. Godt. Så tager vi den her bunke og lægger den her bunke ovenpå. Så tager vi bare det kort, der er nedenunder. Det er for eksempel en toer. Den skal du huske på. Okay. Godt. Halverer vi bunken, så er toeren. Ligger herinde og ligger inde i midten nu. Hvad er det for kort? Det er mit eget kort. Hvad En hjerte 7. En hjerte 7'er. Og det her, der lå herinde. Det var en hjerte 2. Okay, ja. Nu burde kortet, en hjerte 2'er, den burde være rød nu. Den er ikke her i bunken, men den ligger der. Og kig på det. Det er hjerte 2. Og hans hjerte 7'er er forsvundet. Okay, nu vil jeg vise, hvordan man laver det her trick. I bund og grund starter med at tage et, du har 2 ens kort, så der ligger den på en brik, bare forskellige farver. Så tager du nu har jeg et blåt kort, som jeg bruger, og så tager du et rødt kort på et andet dæk. Så nu her, i det her tilfælde, er en hjerte 2'er. Så skal du finde en hjerte 2'er i den her bunke, og den har jeg her. Så har jeg 2 af de samme kort, bare forskellige farver. Okay. Så tager du det blå, det er rigtige hjerte 2'er, og lægger nedunder. Og den røde hjerte 2'er lægger nedunder de kort. Så siger man sådan her. Ja, så gør man sådan her. Så kan jeg for eksempel sige til, så skal du bare huske at dække det her, så jeg andre ikke ser, at du har et rødt kort herhen. Og siger, tag et kort, hvad som helst. Og så har han bare taget et kort, og så skal jeg kigge godt og grundigt på det. I det her tilfælde er det en plus 7. Det ligger altså nedunder de her 2 hjerte 2'er, nedunder dem, og halverer bunken. Så hans kort vil ligge herinde. Så når du gør sådan her, ja, du kan sige et eller andet, som jeg gerne vil, sådan her, så er hans kort rødt. Når du så gør sådan her, så er det hans kort jo ikke engang rødt. Så siger du bare til dem, du gør det, laver det for, den bunke om lidt. Og det her kort, det er stadig hjerte 2'eren. Men så skal du lave noget, der hedder double lift. Den sætter du så sammen, så det ligner, at det her det er hans kort. Men det er rigtigt det her kort, der hører i. Så viser du om det, at det er hans kort. Og så siger han, ja, lægger det på igen. Og tager hjerte 2'eren i stedet for. Det er stadig det røde kort. Og lægger den ud. Så lægger du den her bunke ovenpå. Den nu skal bruge til noget. Vi gør nu. Og hans kort, det ligger jo her. Det ligger bare ovenpå. Den bunke ligger så ovenpå den anden. Så den anden hjerte 2 ligger helt nede stadig. Det er den blå af dem. Så, ja. Så siger du, ja, så kan jeg tage bare det nederste kort.
Og det er så hjerter toeren. Det blå af dem. Og så siger du, den, ja, et eller andet pyg, så du kan sige, det vil jeg gerne toldere over nu. Og så halverer du bunken, så hjerter toeren, den blå hjerter toer, kommer til at være inde i midten. Sådan her. Ja. Så du gør sådan her. Up. Og så kan du så sige, kig på de røde kort. Og så er det blevet mystisk til det her toer. Så laver man det her korttræk.